Velkommen til denne SuperOffice inspirationsvideo 8 tips på 8 minutter om Pocket CRM, altså mobilappen til smartphone og tablet. Det første tip er den nemme opdatering, hvor for eksempel heroppe på alle aktiviteterne, ja, der har du din to-do-oversigt og kan straks se, hvad du mangler at lave, og du kan på en af dem for eksempel lige swipe mod venstre, og så får du en direkte adgang til at redigere den eller markere den udført, blot ved at klikke en gang på den, og så er den sådan set overstået, hvis det er en to-do, der allerede er gjort. Noget andet, man kan herinde, det er, at man lige kan klikke ind på et besøg. Jeg kan klikke på personen, så får jeg hans oplysninger, og på den måde kan jeg klikke videre og videre igennem Pocket, og det kan man faktisk alle vejen. Det er en rigtig god ting. Hernede på opgave, der kan jeg lige få opdateret min telefons kontaktliste, altså ved bare her på den her person sige, at han er egentlig vigtig også at have med i telefonen, også selv når jeg ikke har startet min Pocket. Altså lige klik på føj til telefonens kontaktpersoner, og så er han i telefonen. Jeg kan klikke tilbage, og det kan jeg blive ved med, så jeg kan komme hele vejen retur til for eksempel til min liste over to-do, som jeg mangler at tage mig af. Det er de røde, og opgaver, jeg har planlagt, det vil så ligge herinde som sorte, og dem med streg over er så de udførte. Jeg kan også klikke hele vejen tilbage til hovedmenuen, og der kan jeg så se på min klokke, at der er kommet et lille et-tal på det, og det er simpelthen fordi, jeg er blevet inviteret til en aktivitet, så det må jeg jo hellere lige kigge på og tage mig af. Opfølgning. Hvis vi nu går tilbage til vores liste her af opgaver, de røde aktiviteter, de overskredne og så de øvrige opgaver, dem har jeg et godt overblik over lige heroppe på aktivitetslisten, hvor vi også var lige før. Klikker jeg mig nu ind på et besøg, så har jeg hernede på opgave faktisk mulighed for at sige, jamen ved det her møde, der manglede jeg jo egentlig bare at lave en opfølgning lidt senere, så den kan jeg lige gøre her ved at vælge menupunktet ny baseret på eksisterende, så får jeg simpelthen en aktivitet nøjagtig med en til, hvor jeg blot lige skal ændre datoen, måske et klokkeslæt, og så i øvrigt rette i beskrivelsen, hvad der nu skal ske. Så har jeg faktisk allerede lavet min ekstra aktivitet. Den oprindelige aktivitet, den kan jeg så bare markere udført, og så er min kalender opdateret. Jeg kan også klikke ind på personen her på Martin, og så kan jeg markere ham som favoritperson, fordi han er egentlig interessant at have i en liste inde i min Pocket. Det er ikke noget, man kan på PC det her, eller web. Det er kun i Pocket, man lige kan give personerne sådan en gul stjerne. Og går jeg nu tilbage til min hovedmenu og går ind på mit overblik over personer og firmaer, jamen så har jeg det her stjerneområde oppe i toppen, hvor jeg har de her personer, som jeg har markeret med den gule stjerne, altså mine favoritpersoner. Så har jeg dem altid ved hånden, og det er på tværs af alt. Projekter, kontakter, salg, alt. Så dem markerer jeg helt manuelt selv, og de bliver ved med at lægge ind til, at jeg bestemmer, hvorfor de ikke længere er en favoritperson. Herinde i kontaktområdet, der har jeg faktisk også udvalg. Jeg kan komme til de udvalg, jeg måtte have lavet, da jeg var på kontoret. Og det er så godt, at det har fået helt sit eget tip. Udvalgene her, der kan jeg komme til de kontakter, jeg måtte have liggende. Og det kan jo være for eksempel alle mine kontakter, som i det her udvalg. Eller jeg kan klikke heroppe i toppen, og så gå ind og søge på et udvalg, eller tage det de udvalg, jeg senest har arbejdet med. Så det kan være overblik over firmaer i bestemte områder, nogle jeg skal forholde mig til, måske nogen, som jeg mangler at følge op på, eller nogen, der er i nærheden af der, hvor jeg er. Det kan også være dem, jeg mangler at booke møder med. Så hvis jeg lige har 5-10 minutter til over, så kan jeg lige klikke mig ind på sådan et udvalg, og så har jeg de personer, de firmaer, og kan så, ligesom jeg viste tidligere, klikke mig ind i dem og ringe til dem. Så det er en meget nem måde, meget hurtig effektiv måde, at lige have et overblik over at altid at have styr på sine kunder. Det fjerde tip går på personkortet, hvor vi var inde før og markere med den gule stjerne på en person, men det kunne jo også være, at jeg ville sende en sms eller måske en e-mail med det samme til den her person. Sms er jo så kun en valgmulighed nede på opgaveknappen, hvis der er et mobilnummer, og e-mail kun, hvis der er en e-mailadresse selvfølgelig. Men det var inde på personkortet. De her sms- og e-mail-muligheder, dem har vi faktisk også, hvis vi arbejder med projekter i Pocket CRM. Og der kan man gå ind på projektdeltagerne på et projekt, og så sende en e-mail til alle, eller sende en sms til alle direkte herindefra. Det femte tip går ganske enkelt på at vedligeholde personinteresserne inde på personerne. Det er sådan, så personerne her på den her lille nål, opslagstavlenål her, der kan man se, hvilke interesser personen har markeret. Lige nu er det ikke nogen, men jeg kan så klikke hernede på redigere interesser, og så kan jeg sige, men det er jo faktisk Martin her, han er beslutningstager, han skal have julekort, han vil gerne inviteres til seminarer, og så er han egentlig også en reference. Så gemmer jeg det, og dermed er de 4 interesser nu på Martin. Så det er meget nemt at gøre, når man altså sidder i mødet, eller snakker med vedkommende på anden måde, eller bare lige har tid til at opdatere. Det er meget enkelt at komme til personinteresserne på den her måde.
Så er der webpaneler, som vi bruger en del energi på i både PC- og webversionerne, fordi de viser nogle oplysninger i forhold til der, hvor vi er i SuperOffice, men helt andre steder end SuperOffice. Og det er for eksempel at lave sådan et CVR-nummeropslag her, men det kan man faktisk også ved i administratoren bare lige sætte flueben ved Pocket CRM, så kan man faktisk også få det vist ud i sin Pocket. Læg mærke til, at ude til højre, når jeg nu kigger på et firmakort, som i det her tilfælde, der er der 3 prikker, der betyder, at der er faktisk flere områder, altså flere faner, jeg kan kigge på. Og klikker jeg der, kommer jeg ud til de næste, hvor jeg har noter, men jeg har også de her 2 glober, og hvor den ene, det er for eksempel et opslag her på børsen, hvor det firma, jeg er på lige nu, bliver slået op, så kan jeg se, hvad der har stået på børsen.dk, om lige præcis det firma, jeg er på vej til eller interesserer mig for lige nu. Den næste globe her, det er så CVR-nummeropslaget, hvor det bliver slået op på virk.dk, og der kan jeg så se nogle stamoplysninger der, hentet direkte ind fra nettet, mens jeg står på firmaet i Pocket CRM. Jeg nævnte projekt tidligere, og projekt er selvfølgelig også et interessant sted at have sin Pocket med sig. I projektoverblikket her, lige de seneste projekter, jeg har arbejdet med, eller jeg kan søge på andre. Jeg kan også gå ind på et projekt, se hvem der er projektdeltagere, se stamdata osv. Jeg kan gå ind på aktiviteterne her, og der har jeg faktisk mulighed for at lave et lille filter. Jeg kan for eksempel ned på opgaveknappen sige, at jeg vil gerne vise alle, eller jeg vil kun se de åbne. Det samme gælder om på dokumenterne heromme. Jeg kan også markere et projekt som en favorit, og få dermed også et projekt overblikket en liste over mine favoritprojekter, fuldstændig ligesom jeg viste tidligere med personer. Og det ligger heroppe på favoritstjernen. Det tredje område herude på projekter, det er så mine åbne projekter. Så den får jeg helt automatisk her, de projekter, jeg har noget at gøre med, som er åbne. Så har jeg nem indgang til alle dem. Det 8. tip, det går på billeder. Der er 3 forskellige steder. Det er på personer, projekter og dokumenter. På personer, der er det selvfølgelig personens billede, som også ses på personkortet inde i SuperOffice. Og på dokumenterne, der kan jeg lægge det ned som et dokument. Men projekter vil jeg lige vise en gang, for hvis man går ind her og siger, jeg vil gerne lige tage et billede, og jeg vil faktisk gerne bruge et, jeg allerede har liggende i min telefon. Jeg har nemlig taget sådan et godt billede her. På et tidspunkt vi vil ud og kigge og få en præsentation af det nye domicil. Når jeg så har valgt det, og har valgt det projekt, det skal ligge på, så klikker jeg på gem. Så har projektet nu det her billede i mit projektoverblik. Jeg har et lille bonustip, fordi nu har jeg jo vist det ud fra en smartphone, men er det sådan, så du bruger en tablet, jamen så har vi det her med splitskærm, der gør, at når vi klikker ind på en oplysning, så klikker vi faktisk videre mod højre, og kan faktisk på den her måde have flere oplysninger på én gang. Her for eksempel, når vi kigger på et firma, så har vi børsenopslaget fra tidligere, det er så vist ude til højre, så på den måde udnyttes skærmen meget bedre. Det var 8 tips på 8 minutter om SuperOffice Pocket CRM. Tak fordi du kiggede med. Jeg håber, det har givet noget inspiration. Og på vores hjemmeside under det, der hedder Inspiration, der kan du hente både den her præsentation og alle andre videoer og fra de inspirationsmorgener, vi har afholdt. Tak for din tid. På gensyn og fortsat god fornøjelse med SuperOffice CRM.